DanishTube website is now a complete learning platform where you can get access to video courses, ebooks, exercises, weekly group classes, weekly Q&A sessions, and much more. If you're looking to take your Danish to the next level and join a Danish learning community, DanishTube is the place to be. Check out the link in the description. Hello, welcome to endnu en gruppelektion på DanishTube. Hvordan har du? Det var stille og roligt. Hvad med dig? Ja, jeg vil ikke sige stille og roligt. Jeg har faktisk meget travlt. Men det er kun godt. Det er positivt. Okay. Jamen, i dag skal vi nemlig snakke om vikingerne. Okay, vi har snakket om pirater. Piraterne. Og nu skal det være vikingernes tur. Og vi starter ligesom med piraterne. Med en sjov lille ting, som hedder vikingenavn. Hvad vil du hedde som viking? Og du kan bruge for eksempel søn for son of, eller dotir for daughter of. For eksempel, jeg vil hedde Liam Davison, eller Davison. Hvad vil du hedde? Liam Davison. Det er fordi min far, han hedder, eller han hed, han er desværre ikke i live mere, men han hed Dave. Mm-hmm. Så vi kunne udtale Dave, hvis det skulle være lidt dansk, men Davison. Okay. Davison. Det vil være, og det er fordi man har det her system, ikke også? Du har måske set, der er mange danskere, som som har et efternavn, som ender sådan. Og det er derfor. Fordi helt tilbage, så blev man kaldt sådan lidt efter sin far. Så for eksempel, hvis din far hed Søren, så ville du blive kaldt for Sørensen. Ikke også? Okay. Eller Sørensen. Jeg forstår godt. Sådan. Jeg hedder Pedro Orlandus Søn. Sådan. Det er et godt navn. Det kan jeg godt lide. Det lyder meget godt. Okay, tak. Undskyld, jeg står og spiser frokost, imens vi hygger os med vikingerne. Sådan. Jamen, hvis jeg tror, Catherine er på vej, men... Ja. Kommer nu. Så kan vi lige spørge hende. Hej Catherine, velkommen. Hej Liam. Velkommen tilbage. Det skal handle om vikingerne i dag, og vi laver den her ting, hvor vi skal finde ud af, hvad vores vikingernavne er. Så for eksempel, jeg hedder Liam Davison, eller Davison, som viking. Hvis jeg tager for eksempel søn, og så min fars navn, Dave. Og Pedro, kan du gentage, hvad dit navn var, fordi det var så god, og jeg kan ikke udtale det, tror jeg. Orlandsson, eller noget som det? Orlando. Orlandsson. Så du siger det meget godt. Det kan jeg godt lide. Så Catherine, du kan bruge også... Nej, du skal selvfølgelig bruge... du til... Ja, må jeg bruge min mors datter og min fars datter? Jeg tror normalt, det er faren, som man bruger. Men du bruger, hvad du vil. Det er fint. Jeg bruger fars datter. Jeg er Catherine Roberts datter. Mm-hmm. Sådan. Perfekt. Også et meget godt navn. Det lyder sejt. Okay, så har vi lidt ordforråd her og nogle billeder. Hvad er det, som vikingerne brugte som beskyttelse i krig? Skjold. Sagde du noget, Catherine? Jeg kunne ikke høre dig, undskyld. Er det skjold? Næsten. Du har det næsten. Det hedder faktisk skjold. Skjold, skjold. Sådan. Et skjold. Sådan der.
Og næste, det havde vi også, da vi snakkede om piraterne. Hvad brugte de til at angribe? Sværd. Yes, selvfølgelig. Så det er et skjold og et sværd. Sådan. Hvad brugte de, eller hvad havde de på hovedet som beskyttelse? En hjelm. Sådan, nemlig en hjelm. Hjelm. Selvfølgelig kunne vi kalde det for en vikingehjelm. Det er det, vi gør nu, fordi der er mange forskellige slags hjelme. Ligesom for eksempel en cykelhjelm. Måske bugte hjelm. Ja. Construction hjelm. Altså det, som man bruger på byggepladsen. Fordi jeg bruger i min arbejde hjelm. Fordi jeg arbejder i en konstruktion. Ja, faktisk. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men måske hedder det bare beskyttelseshjelm, ligesom protection helm. Sikkerhjelm, ja. Sikkerhedshjelm, ja, det kan også være. Ja. Sikkerhedshjelm. Jeg er ikke sikker. Beskyttelseshjelm. Perfekt. Og sidste her. Hvad sejlede de på for at komme over? Ja, det var selvfølgelig en slags båd. Vikingbåd. Men kalder det normalt faktisk for et skib. Ah, skib, ja. Ja, vikingeskib. Mm-hmm. Kender I flere vikingeord? I må selvfølgelig også tjekke, hvis det er, hvis I gerne vil google lidt, og hvad for nogle andre ord kunne vi tage med. Jeg har brugt for eksempel i dag at angribe, attack. Så vil det være at forsvare, to defend, at sejle, to sail. Grenier flag. Mm-hmm. Du mener et dydningehoved, ikke også? Ligesom The Jolly Roger. Dydningehoved, men et flag. Det er selvfølgelig rigtigt. Sådan. Mm-hmm. Alle dyr af om u er vikingord. Næste alle. Uens dag, ja. Ja. Torsdag. Odinsdag. Ah, okay. Berserk er en vikingord. Sådan. Det er et godt ord. Der er selvfølgelig ret mange, og måske har vi nogle flere hernede, fordi vi har en lille historie. Og det hedder simpelthen en vikingesaga. Så lad os bare læse lidt for udtalens skyld, og så sige noget bagefter. Så kan vi lave et breakout room, hvor I snakker sammen, og så svarer på disse spørgsmål, som er relateret til historien. Så Catherine, du læser det første stykke. Værsgo. En dag beslutter Erik en modig viking at sejle mod vest for at finde et nyt land. Han samler sine bedste kriger og bygger et stærkt skib. Skibet blev fyldt med mal, våben og skat. Perfekt. Virkelig godt læst. Ja. Det eneste ord, jeg hørte til sidst, det var mal. Ikke så stærkt på A. Det er ikke mal, men med mal. Det har den her A. Så det lyder lidt mere som mal, med det bløde D. Ja. Og der er nogle gode ord her, som normalt hvad kan man sige, skaber problemer. Det er disse verber i dagtid. Samlet. Du sagde dem perfekt. Samlet. Bygget. Den her øde. Besluttet. Vi har mange af dem. Og også den her kriger. Du sagde det også godt. Der er mange
substantiver i flertal, som ender på og ligesom dansker. Eksempel. Ups. En dansker, to danskere. Meget vigtigt. En meget vigtig lyd. Perfekt. Pedro, din tur. Efter mange dage på øen, så det endelig land i horisont. Horisonten. Horisonten. Det var en grøn å, med høje bjerg. Med høje bjerg. Høje bjerg. Høje bjerg og dyb fløjet. Dybe fjord. Fjord. Ja. Erik og hans mand gik i land og udforskede åen. Ja. Det fandt dyrbar metal og frugtbar mark. Mm. Frugtbar marker. Her til sidst, der har du det samme lyd to gange. Når man har A og R, the A and the R, gives you that A sound. So before we had A in melt, but now we have an example of the A, like in apple scene. And you have it in many words with A and R together, like in ha and fa, ta. And so you have the same thing here, fucked ba, oops, oh ma, go. Ah, det er skært, jeg fik skrevet. Marker, sådan der. Det eneste andet ting, det var over høje og bjerge. Bjerge, det er også lidt underligt. It's also a bit weird. But if I write it how you kind of say it in an English way, I would say bjerge, yes, the Y, the English Y sound, bjerge. Bjerge, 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 something like that. Bjerg, bjerg, bjerg. Præcis, eller bjerg, måske en ekstra en eller anden. Bjerg. Bjerg. It's really crazy. Bjerg. But the important word was høje, because I know that in many Latin languages, the H is silent. So maybe it's like that in Portuguese. So you're tempted to not pronounce the H, the H, H, ho. Høj. Usually in Danish, at the start of words, in front of vowels like this, you hear it, like in hus. That's hus, or high. Høje, som jeg sagde, høje og høje. Perfekt. Så må det være, jeg kan ikke skrive høje, som der. Så må det være min tur. Men de støtte også på fjendtlige stammer. Indnat blev de angrebet, men Erik og hans krigere kæmpede tappet og sejrede. Efter flere uger besluttede de at vende hjem med deres nye rigdom. En ting jeg mærkede, det var Erik. Og hvordan man udtaler det på dansk, det er også interessant. Fordi vi siger jo Erik, men E, det er meget tæt, at man kan høre E-lyden meget mere på dansk. Så vil jeg sige Erik. Ligesom Erik. Erik. Noget som det. Erik. Okay. Ja. Og igen, vi har den her lyd med A på den, som hedder A, ligesom en mal. Men på engelsk bruger vi den lyd, når vi har E. Når vi siger for eksempel egg, så siger vi A. Men her har vi det hedder altså ikke A, Erik. På dansk. Det er meget lille ting, because it's a really small fine tune of your ear with the E. But Erik. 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 Sådan. Så Catherine, så må det være din to år. Er de kommet tilbage? Da de kom tilbage til deres landsby, blev de fejret som held. Fejret som held. Erik vidste, at han ville rejse igen, for eventyr kaldt altid på ham. Sådan, godt læst, ja. Kun over fejret. Og her har vi et godt eksempel på I og Jør sammen, ligesom i hej. Så giver det den der engelske ej-lyd. Hej og nej. Hej. Og sejl og sejle. Sejle. Fejle.
Men her har vi fejre. Celebrate. Fejre. Perfekt. Virkelig godt læst. Så her har vi nogle få spørgsmål. Jeg har oversat dem. Så I kan bare læse dem stille og roligt. Og se om I kan svare og snakke lidt sammen. Hvem er hovedpersonen i historien? Hvor sejlede Erik og hans mænd hen? Hvor fandt de på øen? Hvad skete der om natten? Hvordan reagerede landsbyen, da Erik og hans mænd kom tilbage? Tror du, at Erik vil rejse igen? Hvorfor? Hvad tror du, Eriks yndlingsting ved at være viking er? Jeg skal lige rette den her lidt. Hvad tror du, Eriks yndlingsting ved at være viking, en viking er? Sådan der. Jeg kan også bare fjerne ind her. Kan du sætte linket i chatten? Ja. Sidste spørgsmål. Hvordan tror du, Erik og hans mænd forbereder sig til rejsen? Så de sidste tre spørgsmål, det er sådan mere åbne spørgsmål, hvor I kan bare improvisere lidt. Men jeg sender linket nu i chatten, før jeg laver breakout rooms. Nu kommer det. Så I må meget gerne lige bekræfte, at I har åbnet det. Så kommer vi i gang. Danish Bible Essential Grammar. Now available on DanishTube and Amazon. Sådan, vikinger. Velkommen tilbage. Jeg vil sige til Pedro, at jeg elsker at sejle, men jeg vil ikke at sejle i så små skibe. Jeg vil ikke, eller jeg har ikke lyst til. Fik I svaret på alle spørgsmålene? Ja. Yeah. Ja, yeah, perfekt. Sådan. Jeg tænkte bare, jeg kunne tage de sidste her, som var mere åbent. Ja. Tror I, at Erik vil rejse igen? Hvorfor? Hvad sagde I om det? Pedro sagde, at ja, fordi han elsker at rejse. Han elsker at udforske nye lande. Sådan. Nye lande. Husk, nye, selv for nye. Nye lande. Og hvad tror du, Eriks yndlingsting ved at være viking er? Det kunne være mange ting, ikke også? Det kunne være at plyndre, eller at finde skatte. At finde dyrebare metaller. Jeg tror, han er meget interesseret på at udforske nye lande. Nye lande, sådan. Ja, det tror jeg også. Og jeg tror, Erik også kan godt lide for eventyr. Så kan godt lide nu for tringer. Og det giver god mening, det er det, vi tit ser i film og serier, for eksempel, og de her historier om vikingerne, ligesom piraterne igen. Der var noget spændende ved at tage afsted og sejle ud og udforske, at finde nye lande, nye ting. Mm-hmm. Ja, det er dårligt. Hvordan tror du, Erik og hans mænd forbereder sig til rejsen? De sætter mange ting i deres skib. De sætter mel og skat og våben. Præcis. Yeah. Sådan. Yeah. Food, goods, treasure. De kysser deres kvinder. Sådan. Ja, yeah, det skal man huske at gøre. Ellers så bliver de sore. Perfekt. Så har vi en lille lytteøvelse her, og det er en video, som handler meget om hjelmen, selve hjelmen. Videoen er lidt lang, så vi skal nok ikke se det hele, men jeg har taget de første tre punkter. Vi har tre spørgsmål. Hvorfor blev hjelme en god idé? Ville en ganske almindelig soldat have råd til en smuk hjelm? Hvorfor blev det populært at bruge hjelm? Er der noget, I ikke kan forstå? Giver det mening med spørgsmålene?
Ja. Perfekt. Så åbner jeg op for videoen her, og vi kan bare se en del af det. Og så bagefter, så igen, så tænker jeg, at I kan snakke lidt sammen. Prøv at se, om I kan svare på spørgsmålene sammen. Here we go. Hjelmen har alle dage været en god idé. I hvert fald så længe, at mennesket har lavet noget, hvor man kan komme til skade med hovedet. Og man kan sige, at igennem mange tusind år, hvor vi har været jægere og samlere, har man måske ikke haft behovet for at beskytte hovedet. Men det øjeblik, at mennesket begynder at slås imod hinanden, så kan vi se, at hovedskaderne begynder at være mere systematiske. Man kan se fra slutningen af den danske jægerstenalder, så er vi sådan cirka 7-8.000 år tilbage i tid, at der er der nogle kranier, der har hul i hovedet simpelthen. Vikingehjelmen var forbeholdt kongen og hans jarler og de allerrigeste mænd, der var med i hæren. Så en ganske almindelig soldat, han ville ikke have råd til at have så fin en hjelm. Jeg tænker, at der nok har været en mere simpel form for hjelm, som vi bare ikke har fundet i materialet. Jeg tror helt sikkert, at man har gået med beskyttelse på kroppen som kogt læder. En kogt læderhue, der kan være ret stiv i det, eller at man måske også har brugt nogle træplader eller et eller andet. Altså man har gjort sit for ligesom at beskytte hovedet. Men de der rigtig smukke, flotte hjelme, som vi har fra vikingetiden, vi kun har ganske få af, de har siddet på konger og jarler. Hjelmen har helt klart været en af de ting, man har eftertragtet allermest. Man kan sige, når en vikingekriger går i krig, forbereder sig til togt, så er det vigtigt at have sit grej i orden. Og vikingerne, de var professionelle krigere, det vil sige, at de var blandt de dygtigste i Europa, og de var berygtet for det. Altså jeg plejer at sige, at du tager sådan Navy Seals og kobler det med Pirates of the Caribbean, så har du nogenlunde, hvordan det vil se ud på et vikingskib. Og der er grej altafgørende. Det er det, der gør forskellen på, om du vinder slaget eller taber. Så det har man gået voldsomt meget op i, og man har opgraderet undervejs. Det vil sige, at hvis man startede som bondesøn, der ville prøve lykken ombord på et vikingeskib, så har man måske fået et spyd af ens flådeleder, og så ellers beskyttet sig så godt man kunne med træplader og hvad der ellers kunne komme op. Men efterhånden, som du er på søen og er i krig igennem mange år på togt, så får du sammenstykket dit udstyr. Og der var hjelmen altså eftertragtet. Også mere eftertragtet end brynjen. Okay, jeg pauser her. Meget information, selvfølgelig. Men vi skal kun prøve at forstå sådan generelt, og jeg kan komme med nogle ting, som jeg hørte. Men jeg tænkte, kunne I måske prøve at snakke lidt sammen, og se om I kan hjælpe hinanden til at svare på disse spørgsmål. Så lytter jeg lidt med, og jeg giver lidt input også. Hvorfor hjelm inkluderer? Jeg synes, fordi de kan sikre ellers en ovl, måske. Catherine, du må gerne snakke lidt med Pedro, hvis du ikke kan forstå noget, yeah. Så prøv bare at snakke lidt med ham. Jeg lytter bare med i nogle minutter. Jeg kunne ikke forstå, hvad du siger, Pedro. Hvorfor du tror... Fordi de kan sikre sin ovn. Man kan sikre sin ovn. Man kan sikre... Security... Sikkerhed. Jeg vil bruge ordet beskytte, i stedet for sikkerhed. Okay, beskytte. Man kunne beskytte sit hoved, selvfølgelig. Ja, fordi hvis han har... Ja, hvad siger du, Catherine? Værsgo. Jeg tror, at Pedro prøver at sige noget. Kan du sige, Catherine? Ingenting. I say anything. Oh,
Jeg tror, at hvis de har ikke hjemme, de vil have hul i deres hoved. Ja, præcis. Og det er lidt det, som kvinden i videoen taler om. Hun taler om, at før folk begyndte at slås med hinanden, så var det ikke brug for det. Vi var jæger og samlere, men lige så snart vi begyndte at slås mod andre, selvfølgelig, så fik vi brug for det. Og det ved vi, fordi vi har fundet nogle kranier, som har huller i. Ja. Ja, så det blev en god idé, fordi det er ikke så sjovt at have et hul i kraniet. Fordi det ikke er sjovt at have hul i, jeg kan ikke skrive, hul i kraniet, sådan der. Ja. Det er sådan set det. Så hvad sagde hun om de næste? Vil en ganske almindelig soldat have råd til en smuk hjelm? Fik I noget? Nej, det var de rigeste mennesker, som har haft smuk hjelm. Jeg kunne ikke forstå, hvordan de fattige mennesker kunne få hjelm. Mm. Hvad siger du, Pedro? Fik du noget i forhold til det? Den her, bare for at sikre på, at du forstår den her, would a complete average soldier be able to afford or have råd til a beautiful or a nice helmet, if you like? Yeah. Under risk. Hvad siger du, undskyld? Måske kun de risk, ja. Kong? Nej. Ja, ja. Helt sikkert. Hun nævnte konger. Og gammel mennesker, måske. I don't know. Jeg tror ikke, hun nævnte gamle mennesker som sådan, men hun nævnte kongerne, og hun nævnte også deres jarler, tror jeg, hun kaldte dem for. Og det var mest, altså jeg tror pointen var, hun siger, de hjelme, som vi har fundet, der er ganske få af dem. Giver det mening? Mm-hmm. Vi har fundet meget få hjelme. Få. Ikke så meget, men vi har fundet få smukke hjelme. Little, very few of them. Og det fortæller måske, at det ikke var alle, som havde sådan en hjelm. Og jeg tror, hun snakker lidt om, at måske de andre soldater, de skulle bare bruge, hvad de kunne. Jeg tror, hun nævnte, hvad var det nu? Det var noget med tre. Lad os lige høre, hvad hun sagde igen. Jeg kan ikke huske det. The Caribbean, så har du nogenlunde, hvordan det vil se ud på et vikingskib. Og der er grej altafgørende. Det er det der. Ja. En kostede en del. Ah, undskyld, jeg gik ikke for. Og der er grej altafgørende. Det er det, der gør forskellen på, om du vinder slaget eller taber. Så det har man gået voldsomt meget op i, og man har opgraderet undervejs. Det vil sige, at hvis man startede som bondesøn, der ville prøve lykken ombord på et vikingeskib, så har man måske fået et spyd af ens flådeleder, og så ellers beskyttet sig så godt man kunne med træplader og hvad der ellers kunne komme op. Men efterhånden, som du er på søen og er i krig igennem mange år på togt, så får du sammenstykket dit udstyr. Og der var hjelmen altså eftertragtet, også mere eftertragtet end brynjen. Mm-hmm. Det kom nogle andre ord her. Grej, tror jeg, betyder noget som udstyr. Og det er de ting, som man tager med, ligesom våben og beskyttelse, skjold, hjelm. Hun sagde, at grej, det var meget vigtigt. Men disse soldater, de skulle opgradere. Det var ikke noget med, at de fik den bedste livet
også gennem årene, så stille og roligt, så opgraderede de deres grej eller deres udstyr. Og hun nævnte træplader, jeg tror det var det. Så måske startede de bare med et eller andet på hovedet, lavet af træplader for eksempel. Et spyd, det er, hvad hedder det, spear. So maybe their first weapon was a spear, and slowly they upgraded. Okay. Possibly I need to go back a little bit more. Let me see. Var hjelmen populær? Så var det andre spørgsmål. Hvad kostede vi ikke hjelm? Det var det. Hvad var vores sidste spørgsmål her? Hvorfor blev det populært at bruge hjelm? Jeg tror, det er lidt det, vi... Selvfølgelig, ja. Det er det. Og hun siger, at det var meget vigtigt. Det var måske en af de mest eftertragte ting. Altså, det betyder en af de ting, som alle ville have. Selvfølgelig. De har ikke kun en fysik effekt, kan man sige. De har en psykologisk effekt også. Har også sådan. De var pyntel med jern. Is that what you say with horns? Jørn? Jørn? Yeah. So, hvis jeg ser, hvis jeg var kriger, og jeg pæmper mal nogen, som har en hjelm med hjørne, jeg vil måske være lidt mere bang. Ja, med horn, tror jeg, det hedder. Ja, det er ikke kun fysisk, det er også, men også psykologisk. Hvilket jeg ikke kan skrive. Psykologisk, sådan der. Man kan stolt sig selv, måske. Ja, det er det. Men jeg har faktisk hørt engang, at vikingerne, de havde ikke horner på deres hjelm. Og det er noget, som kom senere. Ligesom i dette billede her, der kan du se en hjelm, som ikke har. Altså i baggrunden kan man bare se det. Men det kan vi måske undersøge noget mere. I hvert fald, det er en spændende lille video. Så I må gerne se resten, der er nogle flere spørgsmål, som kommer op på skærmen. For eksempel, var vikingerne forfængelige? Og så videre, og så videre. Så I må gerne se, om I kan lytte lidt med, se om I kan svare på spørgsmålene, forstå så meget, som I kan. Brug det som en lille øvelse. Og så kan vi snakke videre måske på WhatsApp, for eksempel. Danish Bible Essential Grammar. Now available on DanishTube and Amazon. Men lad os gå videre til en lille taleøvelse, og nu skal vi have det lidt sjovt, fordi vi har nogle forskellige prompts her. Vores rollespil, Vikingrådet, The Viking Council. Og vi har nogle forskellige, vi har for eksempel en høvding, vores chieftain, en kriger, a warrior, en handelsmand, trader, og en bonde. Og vi har nogle prompts, som vi kan bruge til at improvisere lidt. Så vores første er, velkommen til mødet. Vi skal planlægge vores næste skridt. Hvad synes I, vi skal fokusere på? Og så har vi nogle flere prompts hernede. Skal vi udforske nye lande eller styrke vores forsvar? Hvordan kan vi forberede vores landsby? Hvem skal lede næste ekspedition? Den næste. Er I med? Så vi skal ud på togt. Vi skal ud og plyndre måske, og vi skal snakke lidt om, hvordan vi skal planlægge det. Hvad vi skal lave. Giver det mening? Vi skal vælge, hvilken emne vi... Måske kan vi bare tage den første her. We can take the first one here in høvding. So, maybe Catherine, maybe you can be the høvding, the chieftain. And we can try to plan our little expedition. Okay.
Du kan bruge til mor. Ja, vi mødes i det, fordi vi må planlægge vores næste skridt. Vi skal rejse, og jeg vil gerne vil hvad I tænker om, hvad I synes, at vi skal gøre. Mm. Jeg synes, at vi bare skal udforske nye lande. Vi skal finde nye skatte. Hvad synes du, Orlando? Ja, selvfølgelig. Det er en god idé. Det er en god idé. Det er en god idé. Ja. God idé. So, hvad siger du til det, Høvding? Jeg er meget glad, at I er enige med mig, at vi skal rejse igen. Hvor skal vi tage os? Mm. Hvor? Jeg har hørt om et land, som er meget grønt. De kalder det for det grønne land. Måske skal vi rejse derop og se, hvad vi kan finde. Hvor er det, det land? Det ved jeg ikke. Vi skal bare sejle nordpå. Og håber, at vi kan finde det. Ja, det håber jeg også. Men hvem skal lede denne ekspedition? Undskyld? Hvem skal lede denne ekspedition? Vi har brug for en mand, som har en god hjelm. Sådan. Hvem har en god hjelm? Det har jeg ikke. Jeg har kun skaldet her. Karniel. Orlandosen, måske har du en god hjelm? Ja. Jeg har god hjem, men jeg think vi kan det er nødvendigt vi har prøve nu sværen svæl og måske en ny skjold. Dem skal vi have med 100%. Ja, fordi alle vores skjold og sværd er i stykker efter vores sidste kamp. Ja, vi har smadret det hele. Vi kæmper så hårdt, at det hele er gået i stykker. Ja, så vi har brug for en nogen, som kan reparere vores våben. Sådan. Ja, nemlig. Det er jeg enig i. Sådan, jeg kigger lige her. Jeg behandler det rigtig meget om syg. Ja. Vi kan måske tage en mere. Jeg har også en gruppediskussion her, lad mig lige se. Lad os tage den sidste. Nu skal vi planlægge en plyndring. Hvilken måde skal vi angribe, og hvordan forbereder vi os? Vi sagde før, at det skal være det grønne land. Skal vi tage et andet sted? Kan vi finde en ø, hvor der ikke er andre mennesker, så vi må ikke kampe mod dem? Det var smart. Det er måske en god idé. Men har du opdaget sådan et sted før? Nej, fordi jeg har gået kun til Island med de sidste i de sidste rejser, så jeg ved ikke, hvis det er andre land, hvor det er ikke mennesker. Hvad siger du, Pedro?
Hvordan kan vi beskytte vores land? Vi kan bygge mur, måske, yeah, omkring villa. Villa. Mm. Vi skal bygge ligesom Donald Trump. Landets bu, ja. Ja. Vi skal bygge en mur. Det skal vi gøre. Yeah. Ligesom. Mm. Jeg har hørt om et dejligt sted, som hedder Canada. Måske er der ingen mennesker der. Og der er meget land, mange marker. Jeg har hørt om Canada. Du har ret, der er ikke mange mennesker, men der er ikke så godt marker. Ah. Fordi de meste land ligger på The Kennedy Shield. Der de kanadiske skjold. Det kanadiske skjold, ja. Måske, hvis jeg oversætter, jeg ved det ikke. Ja, Jordan er ikke så rig. Okay. Der. Ah, så skal vi bare glemme det. Det er ikke en god idé. Ja, måske Grønland er en bedre idé. Mm. Eller måske England. England. Men der er mange mennesker i England. De har store sfære og store skjold. I det, jeg er bange for dem. Er du? Okay. Ja. Jeg tænkte, at der kun var munker derover. Er det ikke bare munker? Nogle svage munker, som vi kan tage som gidsler? Ja, det er en grøn og dejlig land, England. Mm. Sådan. Både marker. Mange marker, ja. Det er rigtigt. Sådan. Sjovt. Så synes jeg, vi kunne tage vores andet quiz her, og den lille Kahoot-quiz. Har I stadig Kahoot på jeres telefoner? Har du, Catherine? Har du Kahoot? Ja, ja. Pedro, har du også appen på din telefon? Okay. Så gendeler jeg min skærm. Med øjeblik. Ja, selvfølgelig. Jeg skal også lige åbne quizzen, og I får en pinkode, som normalt. Og det er faktisk bare en lille gennemgang af nogle af ordene fra i dag. Nogle af tingene, som vi har snakket om. Og det hedder 544-8-21. Jeg fjerner musikken. Vi bliver sindssyge af det. Jeg har lige lært, at jeg også kan skrive herinde på Meet. Der er nogle nye, jeg tror det er nye funktioner. Jeg har sådan en kuglepen og en tekstboks og alle mulige ting. Det er sjovt. Sådan. Og Robert står der. Jeg kunne ikke. Det var ikke nok. Andersen. Det var ikke nok. Så det danske. Alt for alle bogstaver. Ah ja, det var for langt. Sådan, så kommer vi i gang. Spørgsmål nummer 1. Hvad hed Erik i historien? En kriger, en konge, en landmand, en handelsmand. En kriger, sådan, warrior. Det er godt. Nummer 2. Hvor sejlede Erik og hans mænd hen i historien? Var det mod vest, syd, nord, øst? Nu kan jeg faktisk ikke huske det selv. Ja, nej. Sådan. Jeg tror, det var vest, ikke også? Mod vest. Did you know, vikingerne sejlede så langt som til Nordamerika? Længe før Columbus opdagede det. Det vidste I nok også godt. Ja, jeg har besøgt en af de steder, hvor de går i Newfoundland. Ja, det er meget interessant. Spændende. Ja, det er det faktisk. Ja. Nummer 4. Hvad fandt Erik og hans mænd på øen? Guld og sølv?
fisk og skaldyr, dyrebare metaller og frugtbare marker, sådan ædelsten og diamanter, I har fået det. Expensive metals. And what's the word? Fertile. Fertile fields. Tak, Catherine. Sådan. Nummer 5. Hvem angreb Erik og hans mænd om natten? Ingen, dyr, fjendtlige stammer, andre vikinger. Det var fjendtlige stammer, which is like enemy tribes, sådan like that. Sådan, nummer 6. Hvordan reagerede landsbyen, da Erik og hans mænd op tilbage? De var vrede, de fejrede dem som helte, de var ligeglade, de var bange. Det er et godt billede også. Ja, selvfølgelig, de fejrede dem som helte, celebrated them as heroes. Nummer 7. Hvad er det danske ord for shield? Hjelm, skjold, sværd, skat. Sådan. Det gik hurtigt. Så har vi styr på det. Nummer 8. Hvad brugte vikingerne skibene til? At dyrke jorden og bygge huse og fiske og sejle på eventyr og angreb. Selvfølgelig, det var den grønne sail and adventures and attack. Nummer 9. Hvad betyder kriger på engelsk? Det har vi også haft, så jeg tror, det er nemt nu. Selvfølgelig, det er warrior. Så havde vi høvding, vi havde handelsmand, og vi havde farmer. Kan I huske den sidste? Landmænd. Landmænd, nemlig. Sådan. Perfekt. Nummer 10. Flere vel spørgsmål. Double until point. Hvad tror du, Eriks yndlingsting ved at være en viking var? Alle ovenstående, eller at kæmpe og sejle og opdage nye lande? Der er ikke nogen rigtige svar. Det er, hvad du synes. Men alle ovenstående, det skal komme til sidst. Det skal du, kan, du kan vælge mere end en. Ja, det kan man godt. Okay, jeg lost my speech. Mm. Yeah, jeg kunne ikke, I couldn't push submit. okay, det er lige meget. To fight og kæmpe og sejle, to sail og opdage nye lande, to discover new countries, eller ovenstående, all the above, all the above. Tror nok, det var eller ovenstående nok. Så har vi fun fact. Vikingerne var dygtige håndværkere og lavede smukke smykker og våben. Det er sjovt. Smukke smykker. Beautiful jewelry and weapons. Selvfølgelig var det. Sådan. Så klarede vi det. Det var meget sjovt. Så har jeg en aller sidste ting. Jeg vil bare spørge, har I lært nogle nye ord i dag, skulle man sige? Mm-hmm. Hvad for nogle nye vikingeord har I lært? Jeg har lært en masse fjendtlige stemmer. Sådan. Dyrbare metaller. Mm. Ja, stemmer. Jarle. Sådan. Guy. Spyd. Trædpæder. Nice, det var mange ord. Træklæder. Sådan der. Frugtbare marker. Sådan, ja. Frugtbare. Godt ord. Frugtbare marker. Jeg synes altid, det er sjovt, at en mark hedder jo a field, og den mark har også ordet mark i ordet. Så jeg tror, det stammer fra danskernes mark eller noget som det. Jeg ved det ikke. Jeg har aldrig undersøgt det. Det er bare noget, jeg tænker. Mm-hmm. Men det er nok rigtigt. Var det noget andet, jeg synes var godt? Jeg tror, vi har nævnt de fleste.
Jeg lærte hotel. Hvad var det, siger du? Hotel, Hold ja, til, ja. hotel. I afford this. Ja, præcis. Det er virkelig godt verben. Prasoverben. Vi havde nogle ting med udtale, med el og al. Det var meget nyttigt. Og så det her endelse med åh, en dansker. Det skal være uden i her. En dansker, to danskere. Og så resten, så har vi godt styr på det hele. Så pauser vi bare for i dag. Tusind tak, fordi I kom. Tak, og Liam. Vi ses igen. Tusind tak for klassen. Selv tak. Ha' det godt. Hej hej. Hej hej. The Danish Tube website is now a complete learning platform where you can get access to video courses, ebooks, exercises, weekly group classes, weekly Q&A sessions, and much more. If you're looking to take your Danish to the next level and join a Danish learning community, DanishTube is the place to be. Check out the link in the description.